hiphop giver dem et redskab, hvor de kan sætte ord på rigtig, rigtig meget. Og som man siger, sprog regulerer følelser. Det starter med musikken af en almennyttig forening, som laver kreative aktiviteter. Vi laver workshops for unge fra alle mulige sociale lag, hvor musikken er det fælles tredje. Og hvor vi bruger musikken og vores workshops, hvor de bliver trænet i at skrive tekster, i at indspille og rappe teksterne. Det skaber så et positivt fællesskab, hvor deres stemme bliver hørt, de bliver anerkendt. Det er nemlig den der succesoplevelse, at ture springe ud i det og finde ud af, hey, jeg kunne godt, jeg landede ikke på hovedet, og jeg blev støttet hele vejen. Og det endte med, wow, var det mig? Er det mig, der gør det der? Det er succesoplevelsen, hvor det er unge fra alle mulige baggrunde, som kan faktisk møde hinanden og lære om forskellige baggrunde. Vi er både og. Vi arbejder med udsat unge på kanten, men vi arbejder også, vi har også unge ind, som er ressourcestærke, så vi arbejder både og. Så vi skaber et fællesskab, hvor folk kan spejle hinanden. Det starter med musikken. Det starter faktisk for 5 år siden, og det starter i en samtale, som fører til en drøm, som fører til virkelighed. Manuela Reit Rasmussen snakkede med en af hendes drenge, som hun arbejder med. En dreng, som havde det meget svært. Han var et skridt fra et sikret institution. Og hun havde så på det her tidspunkt meget hurtigt fundet ud af, at han var helt vild med at skrive tekster. Og de sidder på en bænk og kigger ud over vandet og spiller musik for hinanden og snakker. Og så drejer snakken sig ind på, at det kunne være fedt, hvis det var et sted, hvor unge kunne mødes og oplæres i at indspille, skrive tekster, rap tekster. Og den her snak, den fører sig til, at Manuela, hun kægt ligesom siger, vi skal da lave det her. Og så siger drengen, kan man det? Og så siger hun, det kan man. Og så startede rejsen. Og navnet, det kommer sig af i den her samtale. Så spørger hun ham, jamen hvad skal det hedde? Og så siger han til hende meget klart og tydeligt, det skal hedde, det starter med musik. Fordi det er det, det starter med. Det betyder enormt meget for os, at Finn Nørgaard Foreningen har set os og anerkendt os for vores arbejde. Vi arbejder med at løfte de unge. Kom noget lys ind i mørket. Så vi er enormt ydmyge og enormt stolte over, at vi er blevet set og vi er blevet anerkendt. Og vi tænker, at det er en enorm skulderklap, vi får her. Så af hjertet tak.